I et univers af myter og fordomme. Blandt et folk, der ikke forstår dem. I et system uden noget. Lever de i en episk labyrint af regler og paragrafer. Tiden er kommet til at se udfordringen i øjnene. Rejse sig. Gå mod strømmen og kæmpe for fremtiden. Deres ydmyge våben er kærlighed, sammenhold, vilje af stål og rap. Lastbiltransporten præsenterer en musikalsk genistreg mod alle odds. Skabt af mænd og kvinder i lastbiltransporten. Uden en tone i livet. Uden sceneerfaring. Uden nogen form for rytmisk sans. Men med en uhæmmet lyst til at rappe, mens de flytter varer. Oplev Allan, Frank, Kent og alle de andre. Vi holder hele Danmark kørende. En musikalsk fortælling i verdensklasse. Kom til Danmarks premiere på DM for transportlærlinge. Vestfyn trækker og Vandelmessen. Lastbiltransport bliver aldrig den samme.